Vi lægger i dag ud med vores TVM-nyheder, hvor vi skal rundt på Lolland Falster. Vi starter i Nykøbing Falster-revyen. Har du fundet en afløser, der skal stå på scenen i stedet for dig? Ja. Vi var forbi forleden dag, hvor der blev øvet på Livet Løs. Vi taler med de nye skuespillere, som er med til dette års Nykøbing-revy. Og derefter skal det handle om Grundlovsdag. Det var i sidste uge, og TVM var rundt blandt andet ved Bispegården i Nykøbing Falster, hvor vi talte med biskop for Lolland Falster Stift. Og vi var også på Marieløst, hvor der på højskolen blev afholdt grundlovsarrangement. Grundlovsdag, det er jo på sin vis vores uafhængighedsdag. Der var det formand for Radikale Venstre, Morten Østergaard, og også formand for Forbrugerrådet Tænk, Anja Philip, som holdt talerne. I Eskilstrup var der i går søndag festligheder. Det var i forbindelse med, at den nye station blev indviet. Der var både prominente herrer fra Bane Danmark og borgmesteren fra Guldborgsund Kommune kiggede også forbi. Vi har nået en rigtig vigtig milepæl i vores store arbejder. Og derefter skal vi med til trafikdag. Det foregik på Slotsbryggen i Nykøbing, og det var alle 8. klasser i Nykøbing, som var inviteret med til en trafikdag, hvor der var redningsøvelser. Vi startede med en ulykke. Der er en ung mand, der er blevet kørt ned af en bil. Et hændeligt uheld. Ikke noget ekstraordinært i det. Her på Lolland, der har vi så meget at byde på. 3, 2, 1. Og så har der netop været afviklet Lady Walk. Det foregik i Nakskov, hvor mange hundrede damer i alle aldre gik turen rundt om i byen. Det, der er problemet, det er, at vi har 3 gange så mange indbrud som vores nabolande, og hver 4. dansk er utryg ved tanken om indbrud, og det bliver vi nødt til at gøre noget ved. I Nykøbinghallen har der netop været afviklet informationsmøde for alle interesserede. Det var Trygfonden, som stod bag, og det handlede om, hvordan man kunne sikre sig mod indbrud. I lørdags den 9. juni blev der afviklet pandekageløb. Det var selveste Rasmus Klump, der stod bag. Masser af børn og voksne deltog, og det var med start fra torvet i Maribo. Det var også i lørdags, at havnens dag blev afviklet rundt om i Danmark. I Guldborgsund Kommune foregik det blandt andet i Saxkøbing, Stubbekøbing, Toreby og i Nykøbing Havn, hvor vi var forbi. Der var blandt andet musikalsk underholdning i teltet ved Roklubben. Efter TVM-nyhederne sætter vi mere fokus på Nykøbing Falster-revyen, som har premiere torsdag i denne uge. Vi talte blandt andet med skuespiller Gordon Kennedy, som er med i revyen for første gang. Og vi skal også høre mere omkring Grundlovsdag. Vi rykker tilbage til Marieløst og skal høre Anja Philips grundlovstale. TVM-nyt med lokalt nyt fra Lolland og Falster. Torsdag den 14. juni, altså i denne uge, er der premiere på Nykøbing Falster-revyen. Gennem de seneste mange uger er der blevet øvet på Livet Løs. Vi kiggede forleden forbi, hvor man for første gang skulle spille hele revyen igennem. Vi fik dog hævet revydirektør Flemming Krøl til side og spurgte blandt andet, hvordan han har det med, at det er sidste år, han skal stå på scenen i Nykøbing-revyen. Ja, det er selvfølgelig noget, man ikke kan abstrahere fra, at det er sidste gang, jeg er her på scenen, men jeg bliver i direktionen nogle år endnu. Har du fundet en afløser, der skal stå på scenen i stedet for dig? Ja. Og hvornår bliver sløret løftet for det? Det gør det lige efter premiere. Du er kraftigt sindssyg. Skal du blive med dig, din gamle kælling? Skuespiller Gordon Kennedy er helt ny på revyen. Jamen, jeg synes, det går godt. Det er jo dejligt at prøve en af de store revyer her. Jeg har altid spillet de små revyer på Bornholm og Græsted og sådan noget. Men her, der er det jo skægt at prøve det her kæmpe store maskine her. Det er virkelig dejligt. Jeg er en ægte superstar. Der bliver også gensyn med 2 skuespillere. Jeg har været her første gang i 2012, og så siden da har vi været her 2 gange ja, sammen. Ja, det har vi. Så det er mit 3. år. Og mit 4. Og dit 4. Ja. Man snakker meget om det her med at skulle lokke de unge mennesker ind og se revy. Jeg ved ikke, om man nødvendigvis skal gå efter de helt unge. Jeg tror, at folk bliver
bliver klar til at se revy på et eller andet tidspunkt. Det ser vi jo, for man snakkede jo også om for 60 år siden. Hvad skulle man gøre, når den revy-generationen ikke var her mere? Ikke? Og så og er der er jo stadig. Pludselig... Den er stadig. Den går ingen vej. Så det satser vi på, den bliver ved med. Vi går forandringer i mylde, for man må ikke trykke stop i vores job. Der bliver i alt 5 skuespillere på scenen, og udover de her præsenterede, så bliver der gengangeren ved Pernille Schrøder, som har været med i en lang årrække. Kapelmesteren bliver også den samme som de sidste 2 år, nemlig Miki Ples. Kommer du ikke ned under scenen i år? Nej, jeg kommer på scenen i år. Ja? Ja, og ikke kun mig, men hele orkestret. Ja. Go! Og det er altså torsdag i denne uge, at der er premiere på Nykøbing Falster-revyen. Den spiller til sidst i august, og der skulle stadig være billetter at få. Senere her i udsendelsen kan du se et længere indslag fra prøverne ved Nykøbing Falster-revyen. Sidste tirsdag var det grundlovsdag. TVM tog forbi Bispegården i Nykøbing Falster, hvor der var inviteret til havefest. Der var musik og kagebord, og så var der tale ved biskoppen. Vi spurgte hende bagefter, hvad hovedpunkterne i talen gik ud på. Jamen, det handler om grundloven, og den handler om, hvordan Folkekirken understøtter staten. I grundloven der står det, at det er staten, der understøtter Folkekirken. Men jeg mener, at det er i endnu højere grad Folkekirken, der understøtter staten. Og det gør jeg på den måde, at først også talte jeg om, at Danmark har jo mange år været kåret som verdens lykkeligste land. Og en af hemmelighederne bag det er, at vi har en høj grad af tillid til hinanden og til vores samfund. Og det så brugte jeg lidt tid på at folde ud, at det mener jeg rigtig meget, at det hænger sammen med den historie, vi har, at vi er et kristent samfund. Biskop Marianne Gordon blev indsat som biskop sidste sommer, og det var altså første gang, hun holdt tale ved et grundlovsarrangement. Der har i flere år været afholdt grundlovsmøde i Bispehaven i Nykøbing, og det er Monrad-selskabet, som står bag arrangementet. Også på Højskolen Marielyst var der grundlovsmøde. Der var der 2 hovedtaler. Den ene var Morten Østergaard. Grundlovsdag, det er jo på sin vis vores uafhængighedsdag. Og man kan vist roligt sige, at den her anno 2018, det for mig er blevet det mere end i en enkelt forstand. Fordi det blev også en slags fejring af min politiske frihed i dag. Og jeg vil ikke lægge skjul på, at med gårdsdagens udmelding fra Mette Frederiksen, at så er det med en vis lettelse, jeg står her i dag. Fordi nu har Mette Frederiksen kridtet banen op. Danmark har 2 statsministerkandidater, der er forfalden alene til kampen om magten, og hvem der tør gå længst i retning af Dansk Folkeparti. Lykke, Mette, forskellen er ens, og katten i sækken følger med. Mellem talerne var der musik med det lokale husband, og så var der et tid til at give ordet til leder af Forbrugerrådet Tænk, Anja Philip. Og var det dejligt at se jer alle sammen hernede, næsten min fødeegn. Jeg har i hvert fald et ben hernede, så det er dejligt at møde jer her. Og tak for jer. Efter TVM-nyhederne bringer vi i dag hele talen med Anja Philip, og onsdag aften kl. 22 kan I se hele talen med Morten Østergaard. Lørdag var der gratis veterantog fra Nykøbing Banegård til Eskilstrup. Årsagen var, at Eskilstrup station var blevet færdig efter længere tids renovering. Der er blevet lavet dobbeltspor, der er brug med elevator og mange andre faciliteter, som gør det til at være en af Danmarks mest moderne perroner og stationer. Der var indvielse af stationen lørdag eftermiddag, og mange af de lokale borgere var mødt frem. Vi har nået en rigtig vigtig milepæl i vores store arbejder. Dernede der fejrede vi, at vi var færdige med de indledende arbejder, men nu er vi altså i gang med de rigtig store arbejder frem mod en fast forbindelse mod Femern Bælt, altså landanlæggende til den faste forbindelse. Den store milepæl nåede vi i tirsdag morgen, hvor vi kunne genåbne for togtrafikken, efter at den havde stået stille siden den 24. marts mellem Orehoved og Nykøbing Falster.
Men fakta er jo, at en god infrastruktur, det er nøglen til vækst. Og vækst, det mener jeg faktisk, at det er der alle muligheder for at få her i Eskilstrup. I forhold til stationen, så er der stadigvæk nogle ting, der skal følges op på i de nærmeste måneder, for at få passet fortorv, stier og grønne områder til ændringerne. Det arbejder dialoggruppen fortsat med, sammen med kommunens folk, således at vi de kommende måneder kan få det på plads. Så parkeringspladser, det er jo også et højt ønske i forhold til, har vi en super god station, vi vil gerne have flere over på den her type af trafik, så er vi også nødt til at sikre, at dem, der kommer i bilen, de har et plads at parkere. Og som god borger i Eskilstrup forleden sagde til mig, jamen når man kommer vestfra, hvorfor så ikke drejer motorvejen ved Eskilstrup i stedet for Saxkøbing og stige på toget i Eskilstrup i stedet for Nykøbing? Det er faktisk en rigtig god idé, som vi skal prøve at arbejde videre med. Indtil videre kører der tog ved Eskilstrup station og også hele vejen til Nykøbing og Rødbyhavn. Men der vil senere i år og til næste år være lukket i kortere og længere perioder. Guldborgsund Ungdomsskole afviklede forleden en stor opvisning i redning for eleverne i 8. klasse i Nykøbings skoler. Det foregik på parkeringspladsen bag biografen ved Slotsbryggen, og der var både ambulancer og brandbiler og meget andet. Vi talte med Michael fra Ungdomsskolen. Jamen, vi har jo valgt at lave en trafikdag for 8. klasse, eller 8. årgang, for de skoler, der ligger i Nykøbing. Det er første gang, vi gør det, så vi har nøjes med at invitere dem her. Og kunne egentlig godt på sigt forestille os at lave det her for alle 8. klasser i hele Guldborgsund Kommune. Så det er det, vi laver i dag. Og til det, der har vi jo inviteret de personer, som der er om en ulykke, og de personer, der er om det at begå sig i trafikken. Vi har Sikker Trafik, de er repræsenteret her, politiet, Falk, regionen osv., de er repræsenteret her i dag. Så hvad er det, de har gennemgået? Hvordan foregår selve forløbet og dagen? Vi startede med en ulykke. Der er en ung mand, der er blevet kørt ned af en bil. Et hændeligt uheld. Ikke noget ekstraordinært i det. Simpelthen et hændeligt uheld. Det er blevet anmeldt, ringet ind til alarmcentralen, og der er kommet politi, ambulance og beredskabet for at håndtere den her ulykke, og man har rekvireret en helikopter for at få fløjet den her unge mand til Rigshospitalet, for den havde nogle hovedtraumer. Så er dagen startet. Nu sker der så det, at vi sætter patruljevogn og ambulance op herude på pladsen, og inde i salen, der vil være et par foredrag med det, der hedder live-ambassadører. Det er mennesker, som har været ude for forskellige slags trafikulykker. Og der vil være en paneldebat med en paramediciner, der sidder på helikopteren, med en sygeplejerske på akutmodtagelsen, og med en betjent, som kan fortælle om deres opgaver i forbindelse med sådan nogle ulykker, og deres arbejde i forbindelse med trafik. Så det er noget, der kommer til at foregå hele dagen for det her 8. klasser? Ja, de slipper først en gang i eftermiddag. Vi har sørget for lidt frokost til dem, og en gang sådan midt på eftermiddagen, så er det slut det her. Så får de lov at tage hjem igen. Forhåbentlig en oplevelse og noget viden rigere. I Maribo blev der afholdt biltræf. De foregik på plænen ved Søen og ved Banks Have, og der var mange gamle veteranbiler og amerikanervogne at kigge på. Der var gratis entré, og mange benyttede det dejlige vejr til at kigge forbi Banks Have, hvor der også var mulighed for smagsprøver eller købe varer. Også store lastbiler blev der udstillet, og der var det muligt at komme ind i førerhuset og kigge. Og Falk var også forbi med deres store stigevogn.
Og nu skal vi til Lady Walk i Nakskov. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Det 12? 7. 7? 7 og 10. Jeg synes ellers 12 lyder bedre. Det er efterhånden en del år siden, at arrangementet blev startet op i Nakskov. Det foregår ligeledes i mange andre byer rundt om i landet. Det er lokale ildsjæle, som er med til at arrangere dette motionsløb, som foregår i behersket tempo. Mange hundrede deltagere er med hvert år til Lady Walk, hvor starten foregår fra Linelund. Turen går rundt om i Nakskov og er i alt på 7 kilometer. Tusind tak. Hvor er det dog en fornøjelse at se, når folk står klar i startboksen. Fuld af forventning. Tak fordi, at jeg må komme og holde igangsætningstalen ved Lady Walk i år. Har I nogensinde trådt en perlekæde? Jeg kan huske sidst i 70'erne, jeg har været stor pige en 10-12 år, og jeg var fascineret af de her meget små perler i forskellige farver. Jeg fremstillede armbånd, halskæder, og man kunne også brodere med dem, men så god blev jeg altså aldrig. Perlekæden, den har jeg haft med mig lige siden, dog mere symbolsk. Hvor perlerne er blevet oplevelser, som livet giver mig, og som jeg så trækker på min snor og bærer med mig. Jeg håber, at kæden bliver længere og længere, og jeg kan blive ved med at trække nye perler på. Når jeg så senere ser en perle, så husker jeg den oplevelse, som den repræsenterer. En af mine perler, det er Lady Walk. Jeg husker vores fælles oplevelser her den sidste mandag i maj. Perlen er synlig i form af de bluser, som vi går i. Jeg ved jo ikke, hvad I gør med jeres gamle trøjer, men mine de bliver til nattrøjer. Det er måske ikke det allermest sexede natbeklædning, men man kan jo ikke være i negligé hver eneste aften. Her på Lolland der har vi så meget at byde på. Vi bor et fantastisk sted med utrolig smukke rammer. Men det er os selv, der giver det hele indhold og værdi. Rigtig god tur, ladies. Og endnu en gang tak til strejferne og sponsorerne for at få Lady Walk til at være en realitet her i Nakskov. Tak for ordet. 4, 3, 2, 1. Og så var starten gået til endnu en gang Lady Walk rundt om i byen, i strålende solskin og med godt humør. Der var trængsel på veje og fortorv, og hjemmeværnet var sat ind for at dirigere trafikken. Trygfonden arrangerer i disse uger møder rundt om i landet. Det handler om indbrud og hvordan man skal undgå det. Også i Nykøbinghallen var der blevet inviteret indenfor for byens borgere, som kunne komme og få råd med på vejen. Politiet var til stede og gav gode råd. Og her er det formanden for Trygfonden, som fortæller. Og er politiet og nabehjælp og sikkerhedsekspert osv. til, hvordan er det for indbrud? Vi skulle være faktisk flere end 340 personer her i aften, som ønsker at høre mere om indbrud, eller måske mere om forebyggelse.
Det viser jo, at indbyden om nok til at oplyse den, ligger også mange af os på scenen. Og så har vi det, som vi kalder den organiserede kriminalitet. Det er så den mere professionelle planlagte kriminalitet, hvor man ved, hvad det er, man skal ud og finde. Det kan være både bestilt arbejde, eller også har man lavet en research, inden man kører ud. Noget af det, der typisk bliver stjålet af dem, det er de rigtig dyre ting, det er designermøbler osv. De fremmødte ved mødet skulle også deltage aktivt, blandt andet med at vise, om de havde haft indbrud. Faktisk så de her borgermøder, som vi har holdt her i aften sammen med Guldborgsund Kommune og politiet og nabohjælp og offerrådgivning, det er ikke første gang, vi gør det. Vi har holdt 20 af den her slags rundt omkring i landet. Ja, er det så fordi, at kriminaliteten er steget, for folk stjålet noget mere, eller hvorfor går I ind og gør den her indsats? Hvis man ser på indbrud som sådan generelt nationalt, så er det egentlig ligget sådan ret stabilt de sidste 30 år, bortset fra, at der ligesom var sådan en pukkel, hvor det steg helt enormt fra 2009 til 2013. Men nu er det så kommet ned på det samme sted, hvor det har været, ja, siden jeg tror 80'erne rent faktisk. Det, der er problemet, det er, at vi har tre gange så mange indbrud som vores nabolande, og hver fjerde dansk er utryg ved tanken om indbrud, og det bliver vi nødt til at gøre noget ved. Har man forsket i, hvordan det kan være, at der er så mange flere her i Danmark end vores nabolande? Ja, det har man. Altså, i virkeligheden så kan det være lidt svært at sige, men der er flere grunde til det. En af dem det er, at de danske parcelhuse de ligger relativt tæt. De er så gamle, at hækkene de er vokset rigtig højt op, sådan så en tyv kan egentlig arbejde sådan i ubemærkethed, men komme rundt om rigtig mange huse ret hurtigt. Så man kan sige, frem for i Sverige måske, hvor der er rigtig langt imellem husene, så er det lidt nemmere i Danmark at begå mange indbrud på en gang. Jeg hørte et tal på 15% af opklaringsprocenten. Er det meget eller lidt? Har du styr på det? Altså i Guldborgsund her, hvor politiet sagde, at opklaringsprocenten var 15, det er i virkeligheden nationalt ret godt. Man kunne selvfølgelig ønske sig, at det var mange flere, og det skal vi også arbejde på, tænker jeg. Fordi det vil selvfølgelig også skræmme indbrudstyve væk, hvis der bliver opklaret flere indbrud. Men nationalt ligger tallet faktisk på omkring de 6-7%. Så er det, at der var jo nok måske nogen, der kunne finde på at spørge, er det østeuropæere, er det fremmede, der begår de her indbrud? Har man statistikker over det? Ved du hvad, det ved man i virkeligheden meget lidt om, fordi der kun er de der 6-7%, der bliver opklaret. Så den linse, hvor man skal se igennem og så se, okay, hvem er egentlig tyven, så kan man jo så sige, jamen altså, det er de dårligste tyve, der bliver taget, ikke? Altså, og det er måske sværere for udlændinge at gemme sig i mængden, end det er for den lokale hønsetyv, som politiet kalder det, ikke? Altså, så ja, man ved faktisk meget lidt om det. Der var en opfordring til sidst i dit på scenen. Kunne du komme med den igen? Til at man skal passe godt på sit eget hus og på sin nabos hus. Tak skal du have. Selv tak. Lørdag den 9. juni gik starten på årets pandekageløb. Det var fra torvet i Majbo, og klokken præcis 11 blev der talt ned. Pandekageløbet var i år blevet udvidet med en halvmaraton. Men der var også mulighed for, ligesom de sidste 35 år, at løbe eller gå 5 eller 10 kilometer. Så skulle man op på 10 kilometer, skulle man igennem ruten to gange. Børneløbet, altså selve Rasmus Klump-løbet, det er 2,2 kilometer langt. Og det kostede 90 kroner at deltage. Men så var der også pandekager med i prisen. I lørdags blev Havnens Dag afviklet mange steder rundt om i Danmark. Også i Guldborgsund Kommune, hvor det både foregik i Saxkøbing, Stubbekøbing, Øster Torby og i Nykøbing Havn. Vi er her med i Nykøbing Havn, hvor det foregik ved Roklubben, og det var formanden for kultur, bosætning og turisme, Martin Lose, som holdt talen, efter han var ankommet i båd.
Jeg har aldrig nogensinde været så nervøs på min ankomst til et arrangement, som jeg var her. Det var noget af et ansvar at skulle manøvrere båden i. Heldigvis så var nogle meget, meget dygtige roer, jeg havde foran mig, som havde styr på det. Og så var det muligt at inspicere bådene, dykkerudstyr og meget andet. Det er de forskellige foreninger ved Nykøbing Havn, som er med til at arrangere Vild med Vand, som det også bliver kaldt. Og det er Roklubben, Dykkerklubben og de forskellige sejlforeninger, som holder til ved Roklubben i Nykøbing. I dagens anledning var der også blevet rejst et telt på havnen, hvor der var musik og underholdning. Og dermed slutter vi TVM-nyt for i dag. Nu skal vi tilbage til Nykøbing Falster-revyen. Jeg står her med Flemming Krøll, revydirektør på Nykøbing Falster-revyen. Og det er jo altså 2018-sæsonen her, der skal starte om få dage faktisk. Og I er fuld gang med at øve. I skal spille det hele igennem her om lidt. Og allerførst, hvordan går det med prøverne? Det går godt. Travlt, men også lidt stressende nu, fordi nu vi kan det sådan set godt. Nu skal vi bare lave det i rækkefølge og tage skiftene med. Og så er der nogle andre ting, man skal huske og sådan noget. Så sveder man, som du kan se lidt. Og hvad med teksterne, I har fået? Kan du uden at afsløre for meget sige lidt om, hvad det er for nogle tekster? Jamen, der er meget aktualitet i dem. Altså, der er også noget andet, som fru Jørgensen kender til fra sin dagligdag, men er knapt så aktuelt. Men der er jo ting, der er sket i løbet af året. Det vender vi altid tilbage til. Der er nogle store politiske ting. Der er en koreansk leder, og der er meget. Og er I sådan op på beatet med, hvis der sker noget her i sidste øjeblik, I kan nå at få fået det ene også? Ja, men det skal være stort, fordi nu er det hele faktisk lagt på plads. Men det kan også være noget, det er jo sket før. Nu må vi se, det kommer an på, hvad de finder på i regeringen. Og det er jo mange forskellige tekstforfattere, I har til at skrive de her tekster, og også flere kendte. Er der nogen, sådan man kender i år med? Ja, Carl Erik Sørensen skriver som sædvanligt til os. Det gør Vase og Fuglsang også. Rasmus Krogsgaard, som selv er med, Gordon Kennedy og Pernille har lavet nogle oversættelser. Og jeg har også selv skrevet, som vi plejer. Så det er et godt forfatterhold. Og hvad med revyholdet? Hvad kan du lægge af ord omkring dem? Det er skide godt. De er dygtige, musikalske og... Vi arbejder fint sammen. Det går godt. Vi er glade. Og har du det så lidt specielt her op til premieren nu, hvor det er din sidste revy, hvor du står på scenen selv? Ja, det er jo selvfølgelig noget, man ikke kan abstrahere fra, at det er sidste gang. Jeg er her på scenen, men jeg bliver i direktionen nogle år endnu. Har du fundet en afløser, der skal stå på scenen i stedet for dig? Ja. Og hvornår bliver sløret løftet for det? Det gør det lige efter premieren. Og det er ikke noget, du lige kan viske til mig og vores seere? Nej, det kan jeg desværre ikke. Godt, men knæk og bræk i hvert fald indtil videre med prøverne og premieren, som jeg altså er torsdag her den 14. Tak skal du have. Tak til dig. Du er kraftedeme sindssyg. Skal du blive med dig, din gamle kælling? Nå, vi kan da vel godt tale lidt pænt til hinanden, ikke? Jeg står her med Gordon Kennedy, revyskuespiller og meget andet. Også tidligere kendt som komiker. Og det er jo din første sæson her på Nykøbing Falster-revyen. I er fuld gang med prøverne.
Hvordan går det? Jamen, jeg synes, det går godt. Det er jo dejligt at prøve en af de store revyer her. Jeg har altid spillet de små revyer på Bornholm og Græsted og sådan noget. Men her, der er det jo skægt at prøve det her kæmpe store maskine her. Det er virkelig dejligt. Og du har været rundt omkring mange ting. Stand-up og film og revy og teater osv. Kan du lige selv sætte lidt flere ord på, hvad du har lavet sådan i din fortid, hvis der er nogen af serien, der ikke lige kender dig? Jamen, jeg har lavet alt, der har med historiefortælling at gøre. Om det er revy, eller om det er små, sjove historier på tv, eller om det er film og sådan noget. Jeg elsker bare at få lov at fortælle historier, og jeg har været så glad over, at det kan lade sig gøre at prøve forskellige ting, fordi det er jo dejligt. Det er jo skønt. Har du nogle specielle forhold til Nykøbing Falster-revyen? Altså for eksempel, har set den før eller noget? Jeg har set den masser af gange. Jeg har set den 4-5 gange, tror jeg, har set den i hvert fald. Og jamen, jeg synes jo, det er en af de bedste revyer i landet, og er meget beæret over for lov at være med på scenen den her gang. Det bliver virkelig dejligt. Der er jo mange af de tidligere revyskuespillere, som kommer fra København eller andre steder i landet. De flytter jo her til Falster, mens revyen kører og bor i sommerhus. Gør du også det? Ja, det gør jeg. Jeg har et sommerhus også her i Marielyst, så ja, jeg kommer til at bo hernede meget her i løbet af sommeren. Og nu ved jeg, at I har travlt med prøverne her, har haft det de seneste uger, men har du noget også at kunne nyde det gode sommervejr? Altså, vi har jo kun formiddag til lige at sidde ude i haven der med en kop kaffe, og så vejret har jo været fantastisk jo, at sidde og lære tekster. Der er meget arbejde jo op til premieren her, så vi har ikke rigtig nydt det rigtigt endnu, men forhåbentlig, hvis vejret fortsætter, så vil det være skønt at komme ud på en strand og komme ned og hygge sig ned i Marielyst også og sådan noget. Det bliver dejligt. Og du er jo sådan lidt kendt for at være den komiske mand. Tror du, det er derfor, at Flemming Krøll har trukket dig til Nykøbing-revyen? Ja, jeg tror, at Flemming kender det, jeg har lavet før, og altså i revysammenhæng. Jeg tror selvfølgelig, det er derfor, jeg er med hernede. Og så det er jo et dejligt hold, et skønt hold. Så man blander jo et hold af nogle mennesker, som er sådan, kan supplere hinanden. Og der tror jeg, at Flemming har set rigtig godt, at vi supplerer hinanden rigtig godt på den her revy år. Kan du løfte sløret lidt for nogle af dine numre? Jamen altså, vi har både satiriske numre med selvfølgelig Kim Jong-un, bliver jo selvfølgelig nævnt, og så har vi en masse parodier, og så har vi også nogle numre, som bare er åndssvage, bare fordi de er åndssvage, altså som ikke har hverken noget satirisk eller noget på hjertet, andet bare at underholde. Sådan nogle numre er der også, så der er et bred vifte af meget forskellige artede numre. Og her var der kort tid til premieren. Har du en fornemmelse af, at I er godt med og kan nå at få det hele ind under huden? Altså, nu kommer stressperioden de næste dage her, selvfølgelig, men jeg synes da, altså, vi bliver ved med at lave om til sidste øjeblik, sådan, så den er optimal til premieren, og det skal vi nok nå, men det er jo det er lige nu, vi er shaky, ikke? Men sådan er det hver gang. Vi glæder os til premieren. Du skal have mange tak. Ja, selv tak. Der er et enkelt sted, der er lavet om, og det er Rasmus' entré ind til sidste nye teknik. Jamen, vi kører på, fordi jeg kan jo forstå, at Flemming Krøll, han står og stresser i baggrunden. Vi skal i gang med prøverne. Ja, vi skal have en lille gennemspilning. Og det er Julie Steinke, og det er Rasmus Krogsgaard. Og velkommen tilbage, må jeg jo sige til jer begge to. Tak. Vi glæder os helt vildt. Vi kommer kun i par. Ja, vi plejer simpelthen at være samtidig. I danner ikke par uden for revyen? Nej, det gør vi så ikke. Nej, desværre. Vi er gode venner, helt klart. Og vi kan jo starte med at afsløre, at du er i lykkelige omstændigheder. Ja, det er jeg. Jeg er heller ikke noget med at gøre. Nej, det har han ikke. Jeg er næsten 6 måneder henne. Så ja, en lidt større version af mig selv op på scenen. Men I har jo begge to været i Nykøbing-revyen tidligere år. Jeg kan ikke engang huske, om det er flere år, eller om det er bare et enkelt. Det må I lige korrekte mig. Det er flere år. Jeg har været her første gang i 2012, og så siden da har vi været her 2 gange ja, sammen. Det har vi. Så det er mit 3. år. Og mit 4. Og dit 4. Ja. Og jeg kan huske, at vi har talt sammen også om, at du også har forhold til Nykøbing Falster-revyen gennem årene. Har set den mange gange, og du også har set en enkelt eller to. Absolut, det har jeg helt klart. Og jeg må sige, at jeg føler mig mere dansk ved at lave det her revy. Jeg synes, revyland er helt fantastisk, og noget af det hårdeste, man nogensinde kan lave. Helt klart. Så jeg elsker det. Jeg synes, det er så fedt at være med. Bor I så også begge to i sommerhus på Marielyst, mens det hele det kører? Det yes. Gør vi, ja. Ja. Vi bor sådan hver især sådan med lidt god vilje, med gåafstand imellem os, så hvis vi pludselig bliver ensomme dernede og får lyst til noget natmad og sådan noget, så plejer vi ikke at holde os tilbage der. Absolut. Og har revyen udviklet sig i forhold til tidligere år? Har I nogen fornemmelse af, at den bliver anderledes, end hvad den har været tidligere? Det ved jeg ikke. At vi snakker lidt om, når vi har siddet og kigget på de numre, vi har, at vi har mange numre, der ikke er så lange. Til gengæld er der så plads til flere numre. Ikke? Og det tror jeg, på den måde er revyen
både her og andre steder sådan følger med tiden, fordi vi skal følge med zapperkulturen, hvor folk ikke bare zapper, men der er flere forskellige skærme, man har tændt samtidig. Der findes jo folk, der sidder med både tv-skærm og computerskærm og telefon samtidig. Så hvis man skal dække det behov for underholdning, så skal vi også være hurtige til at køre fra det ene til det andet. Og det synes jeg faktisk, vi er. Det synes jeg også. Helt klart. Der er gang i den. Ja. Så den følger med udviklingen, ligesom for at også måske få fat i det yngre publikum? Ja, jeg ved ikke. Altså, man snakker meget om det her med at skulle lokke de unge mennesker ind og se revy. Jeg ved ikke, om man nødvendigvis skal gå efter de helt unge. Jeg tror, at folk bliver klar til at se revy på et eller andet tidspunkt. Det ser vi jo, for man snakkede jo også om for 60 år siden. Hvad skulle man gøre, når den revy-generationen ikke var her mere? Ikke? Og så er der jo pludselig... Den er stadig. Den så går ingen vej. Så satser vi på, den bliver ved med. Og jeg kan høre Flemming her råber i baggrunden her kort til sidst. Kan I afsløre lidt om, hvad det er, I kommer til at spille af forskellige numre? Uha, det kan vi faktisk ikke, men vi kan sige, glæd jer at komme. Ja. Tak skal I have, og knæk og bræk med det hele. Tak. Tak. I er sagtens gået i gang. Yes. Som sagt, lys. Vi lader lyset være ude på siderne. Arbejdslyset der vil jo være tændt, bare fordi det er første gang, vi gør det, så man lige har lidt mere orientering. Men ellers synes vi, vi skal gøre det, og det bliver pissefedt. Ja. Det er godt. Ja. Fedt, man. Go. Nykøbing Falster-revyen har premiere nu på torsdag den 14. juni, og det er kl. 20. Og den spiller frem til sidst i august. TVM er selvfølgelig med til premieren, og i næste uge kan du se klip fra premieren og komme backstage. Nu skal vi møde Anja Philip, formand for Forbrugerrådet Tænk. Et lidt utraditionelt valg til en grundlovsdag. Men det har vi taget med velberådet hu, fordi at forbrugerbevægelsen historisk er en integreret del af de folkelige bevægelser, som har skabt vores demokrati. Men også fordi, at vi i dag som forbrugere får større og større mulighed for at præge udviklingen gennem vores varekøb. Og kigger man ind i forbrugerpolitikken, så vil man opdage, at flere af de grundlæggende forbrugerrettigheder hører helt naturligt sammen med menneskerettighederne. Og at de rettigheder bliver vigtigere og vigtigere i en digital verden, hvor vores færden, både i den fysiske verden og på nettet, efterhånden følges døgnet rundt alle vegne og af hvem som helst. Tag godt imod Anja Philip. Lad os byde hende velkommen med en stor hånd. Den fine introduktion, og var det dejligt at se jer alle sammen hernede, næsten min fødeegn. Jeg har i hvert fald et ben hernede, så det er dejligt at møde jer her, og tak for at jeg måtte komme og holde jeres grundlovstale.
Og det er jo en dag, hvor vi fejrer, at vi i 1849 fik en demokratisk lovgivning. Nu kaldte Morten det for en frihedsdag. Jeg har tænkt, det er vel det nærmeste, vi kommer på en nationaldag, synes I ikke det? Vi er enige. Og når man tænker lidt over, og det var Morten også inde på, men hvad det er for nogle værdier, som vi oftest nævner, når der er noget, vi er stolte af som nation, ja, så er det vel vores frihed. Det er vores ret til at mene og tænke frit. Vores ret til og mulighed for frie valg. Nu var der også en reference hos Morten til 2. verdenskrig, og den vil jeg også referere til, fordi i efterdønningerne af 2. verdenskrig, så sagde den kendte samfundsdebattør Poul Henningsen, eller PH i folkemunden, det er ham der med PH-lampen og myrestolene, han sagde om folkestyret og demokratiet. Nu citerer jeg ham. Gennem frie valg får befolkningen muligheden for at svare ja eller nej til de politiske programmer, og derigennem får vi muligheden, men ikke sikkerheden for at få folkets sande politiske vilje at høre. For at få sikkerhed må folket være så politisk oplyst, at det ikke kan vildledes af propaganda, øjeblikkelige stemninger, uvedkommende følelsesmomenter osv., men virkelig koldt og klart formår at varetage sine egne interesser. Og denne her ret til at mene og kræve noget som folk, det var også det, der i de samme efterkrigsår fik husmødre fra by og land til at tage toget til København og demonstrere med krav om ordentlige og lødige fødevarer til at brødføde deres familier. Der var stadig rationeringer på den tid, og der var en hel del varer, som man ikke kunne få. Og beslutningerne om, hvordan de her meget få valutareserver, man frigav, skulle bruges, det gav faktisk los for import, hold fast, eller sid godt i sædet, af skøjter og appelsinmarmelade. Lige det støtte faktisk de danske husmødre, som havde nogle helt andre behov i deres dagligdag, hvis de skulle brødføde deres familie. Og på bagtæppet af de her forenede kvinders råb fra Christiansborg Slotsplads, så gik Kvinderådet og Kvindelig Arbejderforbund stærke forkvinder direkte op til statsministeren og krævede indflydelse. Kort efter indtog de første kvinder pladser i de her afgørende og besluttende udvalg. Og kort efter blev Danske Husmødres Forbrugerråd, det som i ligestillingens navn blev til Forbrugerrådet i 60'erne, og som vi i dag har navngivet Forbrugerrådet Tænk, dannet. Det var i januar 1947, og ved I hvad? Det var den allerførste forbrugerorganisation, som så dagens lys i Europa. Det er vi meget stolte over. Og nu er det jo nok sådan, at I har det sådan med forbrugerrettigheder. Det er sådan noget, vi tager for givet i vores privilegerede samfund. Vi oplever det som en selvfølge i et oplyst og demokratisk land som Danmark. Men i deres essens så handler de faktisk om retten til at få opfyldt vores helt elementære behov. Altså at vi har adgang til nødvendige varer og tjenester som for eksempel mad, husly, strøm, varme, uddannelse, sundhedspleje og sanitet. At vi har en ret til at kunne få information og kunne træffe nogle oplyste valg. Og en ret til at kunne klage og blive hørt, hvis nu at det her produkt eller tjeneste ikke er i orden. Og vi har så gode forhold, at vi faktisk tager dem for givet lidt for tit. Det skyldes udelukkende, at der har været et vedholdende og dygtigt arbejde af ildsjæle fra dengang og helt op til i dag. Og jeg tror, hvis I har været i udlandet, så har I nok oplevet, at forholdene slet ikke er lige så gode i mange andre lande, som vi besøger. Men der var en gang for ikke så længe siden, hvor vi også i Danmark kæmpede for at få en varedeklaration på vores fødevare, en vægt, en holdbarhedsdato, ja endda en pris sat på varen. Og det var rigtig stort, da der kom datomærkning på æggene, og det var faktisk en ret, vi måtte kæmpe for så sent som i 80'erne igen. Der var en gang, hvor vores udsendte forgænger i Forbrugerrådet tænkte på en studietur til USA i 1953, hvor verdens første forbrugerorganisation kom til få år før vores. Hun blev fuldstændig benovet over, at der var størrelser i sko og tøj,
Sådan at man ikke behøvede at stå og skulle prøve en hel hylde af sko igennem eller et helt tøjstativ for at finde et eller andet, der passede. De oplysninger, dem fik vi først kæmpet os retten til i 60'erne, ligesom det først senere lykkedes os at få vaskeanvisningerne i tøjet, så man vidste, hvad man skulle stille op med det snavsede tøj, og ikke skulle gætte sig frem til, hvor den rigtige behandling var. Der var også en gang, hvor vi måtte kræve vores ret til, at kravlegårde og børnesenge og høje stole til vores baby og små børn skulle være bygget efter nogle standarder, så de små børn ikke kom til skade eller ligefrem blev kvalt i snore og tremmer. Måske nogle af jer kan huske, at det skete. Som et udkom af det arbejde, der fik vi i sin tid startet en europæisk forbrugerorganisation med særlig fokus på standardisering, og der lægger vi den dag i dag et meget stort stykke arbejde for at få nogle sikkerhedsstandarder på alt fra elektriske ting til cykelhjelme. I 1962, der gik den navkundige præsident Kennedy på talerstolen i den amerikanske kongres, og han satte politisk ord på betydningen af forbrugernes rettigheder. Han sagde sådan her: forbrugere omfatter per definition os alle. De er den største økonomiske gruppe i økonomien, der påvirker og påvirkes af næsten alle offentlige og private økonomiske beslutninger. Og det er jo sådan set rigtigt, når man tænker over det. Vi er jo forbrugere hver eneste gang, vi betaler for et eller andet, lige fra elektricitet over internet og telefon, medicin, husleje, boliglån, dagligvarer, briller, medicin, eller medicin har jeg nævnt, men alt det andet, vi køber til vaskemaskinen i badeværelset. Og med vores valg, så påvirker vi selvfølgelig, hvilke nogle produkter, der bliver efterspurgt, og dermed kommer på hylderne. Så vi har faktisk et meget stort ansvar som forbrugere og for de valg, som vi træffer hver dag. Men ansvaret er selvfølgelig ikke bare vores alene. Ansvaret for, at de her varer er produceret på ordentlige vilkår til en ordentlig pris, det er selvfølgelig dels virksomhederne med de varer, som de nu tager hjem, og de krav, som de stiller til deres leverandører. Men ansvaret, og nu kan vi jo tænke på Morten, der lige har forladt os, det er i høj grad også politikernes. Det er jo politikerne, som gennem deres lovgivning og de regler og krav, de stiller, lægger en retning for vores samfund og for verdens udvikling. Og derfor er vi jo politiske forbrugere, når vi står nede i stemmeboksen og skal sætte vores kryds. Den her store tale, som Kennedy holdt om de basale forbrugerrettigheder, den blev afholdt den 15. marts 1962, og den dag er sidenhen, at FN blev udråbt til Global Forbrugerdag. Han talte om vigtigheden af at beskytte forbrugernes interesser, og kort efter vedtog kongressen deres såkaldte Consumer Bill of Rights, som blev fulgt op af FN og de deltagende medlemslande med en international deklaration, som hen ad vejen er blevet til 8 grundlæggende forbrugerrettigheder. Jeg kalder dem ind imellem menneskerettigheder. De 4 første, de blev formuleret af Kennedy, og de handlede om alle forbrugeres ret til sikkerhed. Altså, vi skal kunne beskyttes mod produkter, der i sig selv eller ved deres fremstilling kunne skade vores liv eller vores sundhed. Så når vi i dag i Forbrugerrådet Tænk kæmper for at få kemiske stoffer, som indebærer en risiko for at være hormonforstyrrende eller sygdomsfremkaldende eller allergifremkaldende ud af alle produkter, lige fra mad og kosmetik og plejeprodukter til legetøj og emballager og sofaer og computer og alt muligt andet, så er det præcis denne her demokratiske forbrugerrettighed, vi forsøger at værne om. Og det var også derfor, at Forbrugerrådet Tænk for cirka 10 år siden fik overtalt de fleste supermarkedskæder og fabrikanter til at holde op med at komme skadelige farvestoffer i slik og sodavand. Kennedy han formulerede, at vi som forbrugere skulle have en ret til at blive informeret, sådan at vi har de nødvendige oplysninger til at træffe intelligente og informerede valg. Og han slog fast, at uærlig og vildledende markedsføring, det skulle simpelthen forbydes. Og se, nu har jeg været nede i vores kælder, og det her, det er det allerførste blad Tænk, som kom til live dengang i 1962. Og her i det her blad, der skriver Poul Henningsen, som faktisk var den første chefredaktør for bladet Tænk, han skriver i sin leder sådan her: naturligvis skal de selv bestemme, om de vil bruge deres penge fornuftigt eller forrygt. Vi lever i et frit land. Men derfor har de netop brug for at vide, hvordan man bærer sig fornuftigt eller forrygt ad,
så de ikke kommer til at gøre det modsatte af, hvad de havde tænkt dem. Og det var ham, der narrongav bladet, tænk. Og hvis vi spoler tilbage til min indledning, så er PH's budskab i hans leder her i det første nummer af Tænk, det er lidt af det samme, som kom frem i demokratidebatten lige efter 2. verdenskrig. Vi skal have friheden til at vælge, og vi skal have muligheden for at kunne træffe et oplyst valg. Den opgave har vi værnet om lige siden, og det er også derfor, at vi for eksempel i dag er på barrikaderne, når vi bliver mødt af reklamer og emballager, for eksempel nede i supermarkedet, som lover eller giver indtryk af, at indholdet kan eller er noget helt andet, end det reelt kan og er. Som for eksempel, når en roast beef er kokkød beklædt med sukkermasse, som får den til at se sprødstegt ud. Eller når morgenmad markedsføres som et fuldkornsprodukt, selvom indholdet af fuldkorn er lavt og sukkerindholdet er tårnhøjt. Og det er også derfor, vi bliver ved med at bedrive uvildige test af de produkter og tjenester, som vi møder i vores dagligdag. Og vi kræver længere reklamationsret end 2 år for sådan noget som vaskemaskinen eller bilen. Det er også derfor, at vi i dag laver kampagner til at oplyse og mobilisere en fælles stemme til at kræve vores rettigheder, så vi ikke bliver snydt af ublu gebyrer på boliglån, tv-pakker proppet med kanaler, som vi ikke ser, at man skal betale for, eller digitale produkter som apps og tjenester, som ikke tydeligt fortæller, hvad det er for nogle personlige data, de henter ud om os, hvad de bruger dem til og hvem de deler dem med. Og alt det her, det kan vi gøre, fordi at lidt mere end 78.000 danskere, og jeg ved, nogle af jer til stede her i dag, I skal høre min tak for det. I har meldt jer ind i Forbrugerrådet Tænk, og med 52 kroner om måneden, så støtter I denne her gode sag, får vores gode test og blade og adgang til personlig rådgivning. Men desværre så er de personlige medlemmers bidrag slet ikke nok til, at vi kan arbejde på alle de forbrugerpolitiske områder, som vi gerne ville og burde. Nu nævnte jeg præsident Kennedy, og han var fremsynet, og han nævnte allerede dengang, at det var vigtigt, at forbrugerne havde en ret til at blive hørt, og der blev taget højde for vores interesser, når ny lovgivning, regler og politikker blev vedtaget eller fastsat, og sådan at virksomheder tager sig af vores bekymringer og behov, når de udvikler produkter og tjenester. Og det er baggrunden for, at skiftende regeringer i årtier har sørget for, at der er en bevilling på finansloven, sådan at Forbrugerrådet Tænk kan være en uvildig høringspart for dem selv, altså politikerne, for myndighederne, for brancherne. Og det er grunden til, at vi om året afgiver mere end 100 høringssvar om alt muligt. I tror, det er løgn, men det er altså... Hvad er det? Hvordan kan man få fornyet sit kørekort? Hvem må registrere som tatovører? Hvad skal der være krav til fødevarekontrollen? Hvad med billetpriser? Hvordan skal de stå? Alt muligt. Det er der nogle kloge mennesker, der sætter sig ned og skriver, hvad det er for nogle krav, der er vigtige fra jeres side. Og det er også grunden til, at vi sidder i dag i 330 råd, nævn og udvalg og repræsenterer jer, dig og mig, og sikrer os, at vores grundlæggende rettigheder som forbrugere bliver hørt og respekteret i vores demokrati. Men jeg skal fortælle jer, at man får bare ikke kun venner, når man stikker næsen frem igen og igen og udfordrer politikere og virksomheder på jeres vegne. Og sidste år, der ville den nuværende regering med sit finanslovsforslag for 2018 for eksempel skære en tredjedel af vores basisbevilling, og man ville gå ind og ændre vores formål, sådan at vi ikke længere skulle ytre os i debatten og offentligheden på jeres vegne. Heldigvis efter en brav kamp og stor offentlig bevågenhed og støtte fra rigtig mange af jer forbrugere og endda virksomheder og brancheorganisationer, så blev forslaget i 11. time taget af bordet. Og se, det var en rigtig og det var en vigtig beslutning, for det var faktisk vores demokratiske rettigheder, der var på spil. Der er hele tiden nogen, der ikke gider høre os forsvare vores grundlæggende forbrugerrettigheder til at kunne få en produktion af varer og tjenester, som ikke risikerer at skade os, vores verden, og hvor politik og regler bidrager til at skabe et sundt, rent og bæredygtigt miljø, som formuleret af præsident Kennedy dengang i 60'erne. Og jeg synes faktisk, de er formuleret lidt her i vores nyere tid, nemlig af FN med verdensmålene for 2030. I dag der kæmper vi sammen med vores globale forbrugerorganisation for at få en 9. forbrugerrettighed deklareret af FN.
Det er nemlig retten til at få beskyttet vores privatliv og kunne handle trygt, også i den digitale verden, som Christian Skov var inde på. Vi vil have den samme beskyttelse digitalt som i den fysiske verden. Og den her udvikling, vi har oplevet digitalt, og ser det her med, at vores personlige data flyder rundt på nettet og kan blive brugt til alt muligt og umuligt, det er et område, som ikke er dækket af de her FN-deklarerede forbrugerrettigheder. Det har vi været opmærksom på rigtig længe, og vi har krævet, at vi skal blive oplyst om og kunne sige ja og nej til, hvor vores valg og hvor vores adfærd bliver registreret i denne her digitale verden, blandt andet på nettet, i de sociale medier. Og når vi betaler med vores betalingskort eller lige swiper med MobilePay. Der er rigtig meget, som vi har opnået med den her nye datasikkerhedslov, som netop er trådt i kraft. Og vi har lige sørget for, at den nye lov om betalinger, som kom sidste år, ikke åbnede for en udvikling, hvor vi kunne blive forhindret i for eksempel at købe en livsforsikring, hvis nu er vores forsikringsselskab synes, vi købte lidt for meget slik eller vin om fredagen. Eller at kyllingen kom til at koste noget forskelligt, helt afhængig af, hvad jeg for eksempel er villig til at betale i forhold til, hvad du er villig til at betale. Jeg vil også tro, at en del af jer, i hvert fald med gråt hår, som sidder her, kan huske tilbage i 70'erne, hvor der ofte blev ringet på døren af sælgere, som ville prakke jer et eller andet på, lige fra fisk over tøj til bøger. Vi fik i 1979 forbudt dørsalg og en hel del telefonsalg. Og vi fik faktisk også indført en ret til at kunne opsige et abonnement eller returnere en postordre. Tænk, det var ikke muligt dengang. Og man blev altså faktisk ret træt af, at der blev ved med at komme nye bind af lademands leksikon eller Tupperware-produkter ind ad døren, hvis man engang havde sagt ja. Vi fik også indført en uges fortrydelsesret, hvis nu man fortrød den bluse, som ikke passede, når den kom frem i postordre fra Dagens Varehus, eller hvor det nu kunne være. De var vist de første. Og det kan vi jo være ekstra glade for i dag, hvor vi i større og større stil handler på nettet, og hvor vi faktisk kan lykkes med at få fortrydelsesretten sat op til 2 uger. Så vi i Danmark nåede rigtig langt i kampen for vores demokratiske forbrugerrettigheder. Men de er konstant udfordret i butikken, på nettet, i Danmark, i EU og globalt, sådan som vi handler i dag. Sammen der står vi stærkere. Jeg håber, I mange, som vil melde jer ind i Forbrugerrådet, tænk, hvis I ikke er det allerede, og støtte den gode sag og vise magthaverne, at vi mange, der stadigvæk stiller krav om at kunne være ordentligt oplyst, at kunne handle trygt og kunne vælge frit mellem ordentlige produkter og tjenester, produceret under nogle ordentlige vilkår, både i dag, men også i morgen og for vores børn og børnebørn. For vores kamp her og mulighed for frie og oplyste valg, det er jo dybest set kampen om at fastholde og udvikle det demokrati og det velfærdssamfund, som grundloven er fundamentet for og som vi fejrer i dag. Jeg håber, I får fortsat en rigtig dejlig grundlovsfest. Så er udsendelsen slut. Husk, at vi er tilbage igen onsdag kl. 22, hvor vi bringer mere fra Grundlovsdag på Højskolen Marielyst. Vi skal også se brydning, og det er finalekampene, vi er nået til. Og så er vi tilbage med nyheder på mandag kl. 22. Tak for nu og på gensyn.